Her bag mig, der ser vi en erhvervsleder, der mediterer. For det at meditere er ikke længere identisk med religion og klostertilværelse. Meditation er ved at være et anerkendt redskab, også blandt jakkesæt og slipsenåle. Så sæt dig godt til rette med lukket øjne. Sonja Bentsen, der til daglig er HR-direktør for 650 medarbejdere, har taget en pause for at blive undervist i meditation. Kodeordet nu vi skal i gang med at meditere, det er at slappe af. Det har lært mig, det er at koble helt af, sådan rimelig hurtigt, efter en travl arbejdsdag for eksempel. Meditation, det er et mentalt frikvarter, hvor du visker tavlen ren, så du kommer tilbage, du nulstiller dig selv og kommer tilbage til din indre ro. Meditation brugt af erhvervsledere er på vej frem. Bjørn Uldal har siden 2003 forsket i meditation og ledelse og har på de år set en forandring. Da jeg begyndte at forske i meditation og ledelse, der var det ret tabubelagt og kontroversielt. Og efterhånden er der jo bredt sig en accept af det som noget helt almindeligt. Flyt nu opmærksomheden til dine hænder. Jeg ser, at der er et kæmpe potentiale for vores ledere. Fordi ledere i dag er meget på og har meget fokus udadtil på medarbejdere, på kunder, på det at skabe resultater. Det handler om at være i kroppen. Henning Davern har undervist i meditation i 10 år. Nu har han rettet fokus mod erhvervsledere. Det er jo lidt modsatrettet lige så langt som meditation. Det handler ofte om det indre og noget blødt, og erhvervsled, det handler om noget hårdt og på bundlinjen. Ikke? Men kombinationen har vist sig at være rigtig god. En af de erhvervsledere, der bruger meditation, er administrerende direktør for virksomheden Rosendal. Specielt når jeg arbejder med udvikling af vores medarbejdere, og også når vi taler om nye medarbejdere, der bruger jeg meget min intuition også til at vurdere, kan man sige, om det er den rette person for eksempel til jobbet, men også hvad der er den rette løsning til forskellige situationer. Og der har jeg tit oplevet, at når jeg har mediteret nogle gange også, så kan man sige, det råderum, der er for at finde løsninger, det bliver større. Henrik Rosendal mediterer et par gange om ugen, og i pressede situationer oftere. Nu har vi lige været igennem et meget kompliceret, eller et firmaopkøb, vi har gennemført her. Der var meditationsfrekvensen nok noget hyppigere. For netop, at jeg kunne forholde mig til ikke at måske sove så meget, og stadig kunne træffe nogle vanskelige beslutninger. Og mens du lytter til lyden, er du også opmærksom på, hvem der lytter hos, og så opmærksom på det nærvær. Jeg tror, det taler til nogle behov i tiden, blandt andet problemet med stress, den store fokus på selvudvikling og en søgen efter mening. Langsomt gradvist åbne øjnene. Som et led i sundhedspolitikken vil Schneider Electric i fremtiden tilbyde meditation til ledere, og sandsynligvis også til andre medarbejdere i virksomheden.